Velkommen til den her video, hvor vi i dag skal kigge på lineære funktioner. Helt konkret skal vi i dag kigge på, hvordan man kan bestemme forskriften for en lineær funktion, hvis man kun har to punkter tilgængelige. Her skal vi bruge nogle formler. Og den første formel, vi skal bruge, det er, at hældningskoefficienten, den er lige med delta y over delta x. Og det her delta-tegn, som vi ser, det er sådan en trekant. Det betyder helt konkret i matematik, det er forskellen. Så det er altså forskellen i y-værdi over forskellen i x-værdi. Og måden vi finder dem, det er, at vi tager to punkter, så vi tager y2, og så trækker y1 fra. Og så tager vi også differencen mellem x2 og x1. Det er den første formel, vi skal bruge. Dernæst skal vi bruge en formel for b-værdien. Og den formel, vi bruger her, den hedder b er lige med y1 minus a gange x1, hvor at y1, x1, det er et kendt punkt på funktionen. Og det skal jo også understreges heroppe, at x2, y2, det er også et kendt punkt, og x1, y1, det er også et kendt punkt på funktionen. Samtidig vil jeg også understrege, at vores x1, y1 nede i formen for b behøves ikke være det samme x1, y1, som vi ser i formen for a. Dog plejer vi bare oftest at bruge det samme x1, y1 i begge formler, fordi det er mest praktisk. Ydermere så kan vi så også se, at vi skal bruge formen for a, før vi skal bruge formen for b. Og grunden til, at vi skal gøre det er fordi, at a indgår i formen for b, men b indgår ikke i formen for a. Lad os nu kigge på, hvordan man bruger de her formler i praksis. Jeg vil lige understrege, at i den her video, der vil jeg ikke bevise, hvordan det kan være, at de her formler ser ud, som det gør. Det kan man finde andre YouTube-videoer, hvor det bliver vist. I den her video vil jeg kun vise, hvordan man bruger de her formler i praksis, da jeg tænker, det er det mest relevante. Her ser du det eksempel, som jeg tænker mig at bruge til at vise, hvordan man finder funktionsforskriften for en lineær funktion ud fra to punkter. Vi kan se opgavebeskrivelsen her, og så har jeg også lavet selvfølgelig en lille step-by-step guide til, hvordan man løser opgaven og finder funktionsforskriften for en lineær funktion. Den står herover. Du kan eventuelt til at starte med lige prøve at pause videoen og selv prøve at se, om du kan løse den. Ellers så vil jeg nu vise, hvordan man løser den. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal have omskrevet det her, den her tekst til noget matematiksprog. Og det første, vi kan se, det er, at vi skal bestemme en funktion. Så det må vi jo anse, det må være f af x. Og det er en lille funktion, så den skal have forskriften a gange x plus b. Dernæst så kan vi så se, at den her funktion den beskriver sammenhængen mellem, hvor meget løn han får betalt per time, som funktion af, hvor mange abonnementer han sælger. Hernede i teksten kan vi jo så se, at på en time sælger Emil 3 abonnementer og får 155 kroner. Og det vil sige, at det vi kommer frem til her, at punkt 3,155 findes på vores funktion. Og ydermere vil det sige, at f af 3 er lige med 155. Dernæst så kan vi sige, se en time sælger serien 6 abonnementer. Så okay, her ved vi jo, at vi kigger jo på, hvor mange abonnementer han sælger, ikke? Og så ved vi jo, at det er x lige mod 6, og for det får han 200 kroner. Så det vi ved nu, det er, at punktet 6,200 findes også på vores funktion, og at f af 6 er lige med 200. Nu har vi jo så omsat det for matematiksprog, og vi har også sådan set gjort det andet step lidt hen ad vejen, nemlig at bestemme punktkoordinater. Og grunden til, at det er vigtigt, at vi ikke bare skriver det nederste her, men rent faktisk bestemme vores punktkoordinater, det er fordi, at vi nu skal bruge formen for hældningskoefficienten. Ja, vi skal bare lige lidt ud først. Nu skal vi så udregne hældningskoefficienten. Og måden vi gør det på, det er, at vi skriver vores formen op, og så tager vi det stille og roligt et skridt ad gangen. Så vi skriver, at hældningskoefficienten er lige med delta y over delta x. Og det er det samme som y2 minus y1 over x2 minus x1. Okay. Og de her to, det er jo så vores punkter. Så dem skal vi nu bestemme, hvilke nogen der skal være hvilke. Det der altid er mest praktisk, det er at gøre det største punkt til x2, y2 og gøre det mindste punkt til x1, y1.
Men der er ikke nogen, altså der er ikke nogen regel her om, at man skal gøre det ene eller andet. Den eneste regel, der gælder, det er, at hvis man vælger, at for eksempel hvis vi siger, at 6,200, det skal være x2, y2, så går det ikke, at vi siger 6,155 bliver x2, y2. Det handler bare om at være konsistent. Og her, fordi det er mest praktisk, og det vil det nærmest altid være, så siger vi, at det her punkt for neden her, 6,200, at det bliver p2. Og det punkt, vi har heroppe, 3,165, det bliver p1. Så nu gør vi så det, at vi indsætter vores talværdier i vores formel. Og her ved vi så, at 3, det er det samme som x'et, og 6, det er det samme som x2. Altså x-koordinaten til de forskellige punkter. Så vi får 6 minus 3 her for oven, eller her for neden, undskyld, i nævneren. Og for oven, så får vi jo så 200, det er y2, og 155, det er y1. Så her for oven får vi jo så 200 minus 155. Nu vi skal altså lige det ned i bunden ud, så der er plads til vi kan regne ud, hvad det så giver. Så får vi jo så 200 minus 155, det må give 45. Og 6 minus 3, det giver 3. Og 45 divideret med 3, det giver 15. Dermed har vi fundet ud af, at Emil, han tjener 15 kroner per abonnement, han siger. Per abonnement solgt. Mange solgt. Og det er meget vigtigt med den her fortolkning og enheder på, fordi det gør det nemmere for os helt overordnet at forstå, hvad det egentlig er, vi regner på. Og to, så er det sådan noget, alle matematiklærere godt kan lide at se. Derfor er det også ret praktisk at gøre det. Okay, ja, nu skriver jeg ind i vores lille boks her, at a er lige med 15. Nu skriver jeg så ikke enheder på, fordi det der er ikke plads til. Lad os nu om videre til, hvordan vi udregner b-værdien. Når vi skal udregne b-værdien, så kan vi så se over i vores lille step-by-step-guide her, at vi så bruger formlen for b. Og formlen for b, den siger, b er lige med y1 minus a gange x1. Det er altid en god idé lige først at skrive sin formel op, og så dernæst indsætte talværdierne. Og punktet her, x1, y1, det vælger vi af p1 her. Men man må selv vælge, hvilket punkt man vælger her, som værende sit p1. Man behøver nødvendigvis ikke have det samme p1 i den her formel, som man har i den her formel. Men det er op til en selv. Men for de fleste så er det rart, at det er den samme. Det er også derfor, vi vælger, at nu har vi defineret p1 fra før, som det her punkt. Så derfor vælger vi at bruge det her punkt. Og det vi gør, det er, at vi så indsætter vores talværdier. Så vi får 155 minus de 15, som vi fandt ud af før, var Henningskoefficienten. De 15 gange de 3 abonnementer. Og så regner vi den ellers bare ud. Så får vi 155 minus 45, og det giver 110. Og hvad er det så det her tal betyder? Det vi automatisk antager, at det betyder i forhold til den opgave, vi får stillet, det er, at uanset hvor mange abonnementer, som Emil sælger per time, så får hun som grundløn 110 kroner per time. Okay, og nu skal vi til kronen på værker, vi skal skrive vores funktionsforskrift op, og det vi gør, det er, nu ved vi jo fra før, jeg skal lige lidt ud samtidig her, at a, det var 15, og b, den var 110, fandt vi lige ud af. Derfor så indsætter vi bare på vores lineære funktions generelle udtryk her, fx lige med a gange x plus b, 15 og 110 på henholdsvis a og b's plads, og får dermed, at den funktionsforskrift for funktionen, der beskriver sammenhængen mellem, hvor mange abonnementer Emil sælger på en time, og hvor meget løn han får udbetalt for den time, er, eller per time, det er 15 gange x plus 110. Yes,
Og så kom vi i mål. Og jeg fik sat nogle dårlige dobbeltstreger, men det var så, vi gjorde, sådan, vi gjorde det. Lad os lige prøve at kigge på et andet eksempel, hvordan vi kan bruge samme formel igen. Okay, her kommer der så et andet eksempel på, hvordan vi ud fra to punkter kan bestemme funktionsforskriften for en linær funktion. Hvis du ikke gjorde det før, så vil jeg gerne anbefale, at du prøver selv nu lige at pause videoen, og så se om du selv kan regne den ud. Og så gennemgår jeg bagefter så, hvordan man løser den her opgave. Så prøv at pause videoen nu, og så kom tilbage efter, og så ser vi på det. Yes, velkommen tilbage. Det første vi gør, det er jo, at vi bare slavisk følger vores step-by-step guide her, og så er vi sikre på, at vi nok skal komme i mål. Og vi kan se i forhold til det første skridt her, omskrive til matematiksprog, det er ikke så nødvendigt her i forhold til det eksempel, vi havde før. Der var der mere tolkning indover. Så det vi gør nu, det er, at vi kan se, at vi skal bestemme vores vi skal bestemme vores punktkoordinater, og de er jo lidt givet på forhånd her. Vi har 1,5 og 3,11. Så vi kan eventuelt lige skrive op, og vi bruger samme skik, som vi bruger før med, at det mindste punkt kalder vi for P1. Og det får 1,5 som koordinater. Uha, det var grimt tegnet. Og så får vi P2, og det bliver 3,11. Så nu, så gør vi ligesom før, vi indsætter i formen for hændingskoefficienten, eller vi bruger formen for hændingskoefficienten, så vi skriver, at hændingskoefficienten er lige med delta y over delta x, som er lige med x2 og, undskyld, y2 selvfølgelig, minus y1 over x2 minus x1. Og det bliver så her til, at vi får, for neden får vi så 3 minus 1, og for oven får vi så 11 minus 5. Jeg har lige holdt tungen lidt lige i munden, når man opskriver det her. Men til gengæld så er det nu lidt nemmere at håndtere. Så får vi for oven, og får vi 6, og for neden får vi 2. Så vi får 6 over 2, og det giver så 3. Og nu ved vi jo så, at hændingskoefficienten er lige med 3 for vores lineære funktion. Vi skulle nok også lige skrive op, vi har gør med en lineær funktion her. Det kan vi lige skrive hernede. Plus b. Okay. Og så går vi videre til næste skridt. Og næste skridt, det er jo selvfølgelig, at vi skal udregne b-værdien her, eller b-værdien her, eller skæringspunktet mellem funktionen og y-aksen. Og her vælger vi bare igen at bruge p1, i det, at det er nemmest at holde styr på. Vi bare vælger nu, når der står y1 kommer x1 i vores zone, at vi så også bruger p1 her. Så vi opskriver b er lige med y1 minus a gange x1, og det er så lige med. Og for nogen, så er det måske lidt svært at holde styr på, hvad de der x'et kommer y'et er. Og hvis du har en tendens til at have lidt besvær med det, så prøv at gøre det, at så lige skriv en linje. Bare skriv en lille linje her, hvor du skriver x1. Så skal vi op under p1 og kigge på det første tal. Det er 1 og y1. Så går vi op og kigger på et andet tal under p1 her, og det er 5. Det kan for nogen godt være en rigtig god idé at gøre det her, fordi det for mange er svært. Og så får vi her selvfølgelig 5 minus 3, som vi fandt ud af hændingskoefficienten var før, gange 1. Og 5 minus 3, det giver jo så 2. Og dermed kommer vi frem til, at b er lige med 2. Og så laver vi så kronen på værker. Vi opskriver vores funktionsforskrift, og den bliver jo så, at f af x er jo lige med a gange x plus b. Og det vi ender op med her, det er, at f af x er lige med 3 gange x plus 2. Yes. Jeg håber, du i den her video er blevet klogere på, hvordan man bestemmer en funktionsforskrift ud fra to punkter for en linær funktion. Og i næste video, der skal vi se nærmere på, hvordan man løser det her problem, som jeg nu vil vise. Det ser vi her. Der skal man bruge nogle lidt andre metoder, men det er en typisk opgave, man kan få stillet til en eksamen. Så du kan eventuelt prøve kræfter med den her opgave indtil næste gang. Tak fordi du så med, og held og lykke med at bestemme forskriften for jeres lineære funktioner derude.